i dag vil vi vise jer alle mine dyr. Her har jeg sådan nogle fisk. Og de er sådan nogle små fiske, der render rundt. Og så har vi sådan nogle her noget mad til dem. Og det er sådan, at man putter mad, så spiser de det. Og det her, det er sådan noget, man får ren her på. Sådan nej, det er sådan, at vandet det bliver rent. Ja, Kan lige se min fisk? Er de ikke bare søde? Og så er der også den der er lige faldet ned. Det er den der. Ja. Der. Okay, og så går vi nedenunder til min anden dyr. Og den er altså, det starter med M, og de er søde. Ja, virkelig. Det starter med M, og nemlig marsvin. Er han ikke bare sød? Nå, han gider ikke snakke. Og her er min kat Snehvide. Hun har været med i nogle videoer. Og ja, så er der ikke flere dyr i den her lejlighed, selvom jeg har bilen. Ja, jeg har nemlig 4 hunde. Og det var så den her Og så skal jeg lige fortælle jer noget, fordi at nemlig, så er det, at de der ting der, de er jo rigtig søde. For man bruger dem til alle ting. Man kan bruge dem til dyr, og sådan, de er også søde. Og jeg skal have en lille kanin. Se.